Hej, Susanne, og i dag kommer jeg til at skal gennemgå lidt om analytisk plaginometri. Og altså, vi har fået det spørgsmål, hvor vi skal gøre rede for analytisk plaginometri herunder blandt andet parablen og dens toppunkt og løsningen for andengradsligning. Så det er det, jeg kommer til at gøre. Samtidig så kommer jeg også til at gennemgå nogle beviser for at formulere toppunktet. Helt grundlæggende så er analytisk plaginometri et vigtigt redskab i matematik, og det er fordi den blander både algebra og geometri for at beskrive figurer og deres egenskaber ved hjælp af forskellige ligninger. Hvis vi nu tager udgangspunkt i en parabel, så er parablen, altså kort sagt, at en kurv, der bliver beskrevet af en andengradsfunktion, som ser sådan her ud. Y er lige med ax i n plus bx plus c, hvor a, b og c er de forskellige konstanter. Og man kan sige, at parablen kan være enten opad eller nedad, afhængig af fortegnet på a. Så lad os sige, hvis a den er større end 0, så er parablen opadsrettet, og hvis a er mindre end 0, så er den nedrettet. Og man kan også sige, at b, altså summen af b med a, den viser os, hvor parablen er mere til i forhold til x-aksen, om den er mere til venstre eller højre, og c er egentlig altså det skæringspunkten med y-aksen. Og hvis vi nu kigger på toppunkt, for en parabel, så er det det punkt, hvor parablen har sit største og mindste værdi, og det afhænger af parabelens retning. Koordinaterne for toppunkt kan findes ved den her formel. X er t, y er t, er lige med minus b divideret med 2a, og minus d divideret med 4a. Så den her, det er så formlen til at finde x-koordinatet, og det her, det er formlen til at finde y. Ja, så nu kommer vi til at gennemgå beviset for toppunkt, og vi starter med x-koordinatet. Først og fremmest vil jeg lige sige, at det er jo ligesom den formel til at finde b-koordinatet, eller x-koordinatet, som jeg lige nævnte tidligere. Og hvis vi nu tager udgangspunkt i en parabel for eksempel, ikke? Så kan vi sige, at dets toppunkt må være den, hvor tangentenhældning er 0. Så hvis tangentenhældning er her, så må det også være det sted, hvor dets toppunkt er. For at definere x-koordinatet, så kan vi starte med at tage udgangspunkt i parabelens forskrift, som vi snakkede tidligere om. F af x er lige med ax i n plus bx plus c. Så vi starter med differentierforskriften, hvor vi finder den afledte funktion, og den her, den så ser sådan der ud. Så ax i n bliver til 2ax, og så bliver bc til, b, og c til 0. Så nu det vi gør, vi subtraherer b på begge sider, så det vil sige, det kommer til at se minus b er lige med 2ax plus b minus b, så her går det lige med hinanden. Så det der sker nu, det er så det her tilbage. Altså minus b er lige med 2ax. Så dividerer vi 2a på begge sider, for at ligesom at isolere x, og her går det ud med hinanden. Så her kan vi sige, at minus b divideret med 2a må være lige med x-koordinatet. Så det var vores bevis for x-koordinatet. Nu gennemgår vi beviset for y-koordinatet, og som jeg nævnte også tidligere i videoen, så ved vi, at y-koordinatet kan udtrykkes således. Minus d, hvor d er diskriminanten, divideret med 4a. Vi har lige bevist, at x-koordinatet er minus b divideret med 2a, så vi tager udgangspunkt i parabelens ligning først og fremmest. Som jeg tidligere nævnte, så ser parabelens ligning sådan der ud. X er lige med ax i n plus bx plus c. Så det vi gør, vi sætter vores x-koordinatet på x's plads, så vi sætter den alle de her steder. Så med det sagt, a er lige med minus b divideret med 2a i n plus b minus b 2a plus c. Så nu det vi gør, vi benytter ligesom potens regneregel til at ligesom ophæve parenteserne. Den måde, hvor jeg skriver a er lige med a gange b ophævet 2 divideret med 4 gange a, så det er mere overskueligt at forstå, nemlig minus b ophævet 2 divideret med 2a plus c. Så her kan vi se, at den går ud med hinanden. Så det vi får tilbage, det er så
bn divideret med 4a minus bn divideret med 2a plus c. Nu kigger vi på nævneren, hvor vi kan se, at de har det følgende. Altså b opløsningen har 4a, og den minus b opløsningen har 2a som nævner. Men c har 1, ikke? Fordi der er ikke noget her, så kan vi antage, at der er 1 under c. Så det vi gør nu, vi ganger nu 2a med 2, gange 2, og b også gange 2, og så ganger vi 4a med 1. Så det er taget og c også med a, eller 4a. Og det er for at sikre, at alle vores nævner er det samme, så vi kan fortsætte med den her udregning og beviset. Så med det sagt, bliver så vores y med 4a på nævneren, og så på toppen bliver det så minus b i anden, fordi det var den oprindelige, og så bliver den b i anden, eller minus b i anden bliver til minus 2b i anden, og så bliver c til plus 4ac. Og så kan vi sige, at så bliver, hvis vi nu subtraherer de her to, så bliver det til minus b i anden plus 4ac divideret med 4a. Diskriminanten kan nemlig udtrykkes ved det her. Minus b anden plus 4ac, det er det samme som diskriminanten. Så med det sagt, så har vi også bevist, at koordinatet for y må så være minus diskriminanten divideret med 4a. Så nu snakker vi om løsning af andengradsligning, udtrykket sådan her. ax i anden plus bx plus c er lige med 0. Og for at finde en løsning til den her ligning, benytter vi noget, der hedder diskriminanten. Og diskriminanten bliver ofte udtrykt som stort D, og den kan bestemmes ved den her formel. bn minus 4ac. Og man kan sige, at diskriminanten fortæller meget om, hvor mange reelle løsninger eller rødder der er i en andengradsligning. Og man kan sige, at hvis d er større end 0, så er der to rødder. Hvis d er lige med 0, så kan man sige, at der er kun én røde. Og hvis d er mindre end 0, så er der ingen rødder eller ingen løsninger. Og man kan sige, at for at finde ligesom løsning, den her løsning, så kan vi bruge den her formel, som også bliver kaldt for nulpunktsformel. Og den ser sådan her ud. X er lige med minus b plus minus, kvadratroden af d, divideret med 2a. Så det var jo min gennemgang af, af analytisk plegometri, og jeg håber, at du får en god bedring, Susanne. Vi ses!